Fordoblingskonstanten til 2. Forklaring og bevis. Hvis x forøges med til 2, så vil funktionsværdien blive fordoblet. På billedet ses grafen for en eksponentiel funktion. Y er lig med b gange a i x, som jo er definitionen af en eksponentiel funktion. Og på billedet ses funktionen, der er blevet fordoblet med 100%. Og det kan skrives 2 gange f af x er lig med f af x plus til 2. Formlen for til 2 hedder log 2 divideret med log a, eller man kan også bruge den naturlige, der hedder ln 2 divideret med ln a. Beviset for fordoblingskonstanten, der skal man benytte 2 gange f af x er lig med f af x plus til 2. I det man ligesom skal isolere til 2 for at bevise det. Ligesom at man for eksempel i et bevis for a i en eksponentiel funktion skal man også isolere a, eller hvilket som helst andet bevis. Og man kan isolere til 2 ved at bruge, som sagt, 2 gange f af x er lig med f af x plus til 2. Hvor man jo så selvfølgelig kan skrive det som funktionen for en eksponentiel funktion, der hedder 2 gange b gange a i x er lig med b gange a i x plus 2. For ligesom at oversætte det der 2 af f af x er lig med f af x plus til 2, så vi kan få det lidt lettere. Men her starter vi med at fjerne b på begge sider. Derefter så går vi til a i x på begge sider. Så der til sidst kommer til at stå 2 er lig med a til opløftet til 2. Så skal vi begynde at bruge log, eftersom vi skal have logget den der eksponent ned. Så vi siger ln til 2 er lig med ln a til t2. Og så har vi ligesom fået lukket eksponenten ned, så det kommer til at hedde ln 2 er lig med t til 2 gange ln til a. Så for at fjerne a på den side med til 2, så vi kan få isoleret til 2, så dividerer man selvfølgelig med ln a på begge sider. Så der til sidst kommer til at stå t2 er lig med ln til anden, eller til 2 er lig med ln a. Og sådan er beviset for fordoblingskonstanten.